Jamen, det er undskyld mig. Musik og så det her, det er altså bare en god måde at komme af med de mest ondsindede aggressioner på. Det er bedre, når man tager ned fredag nat og smadrer et eller andet uskyldigt menneske. Ikke? Det er det. Og det er også derfor, jeg altid har givet jer lov til at få afløb for tingene derhjemme på den måde her. Det er dig, jeg har lært det af. Ja, præcis. Og det er meget mere konstruktivt, end at få en voldsdom. Nu kan man smadre min tv. Fuldstændig, og det tæller at råbe ufemsord og til gengæld tæv dem, satan, ned mig med et hvidløbsrør, du. Og du har allerede mistet næsten alt dit Luder! Kan du mærke det? Så skal jeg sige, du bruger nok godt op i fjernegøjen på dig, dit svin. Jeg vil en bøl eller sådan noget. Hehehe! Så skal du. Hvor blev den af? Den stak af. Nå, den kom der. Stinken med drej med flækken, så hold kæft, hvor du lugter, mand. Jeg nakker dig. Jeg tror, den døde rimelig voldsomt der. Hvordan fanden er det, du gør det? Det kommer bare lige pludselig. Hey, ja. Men den er rigtig god, den strømdæmps derinde. Det kan du godt se, ikke? Ja. Det er altså den, man skal køre på, tror jeg. Ja. Kommer de mellemstore? Ja, jeg vil skide med det stykke. Det er nemlig også blevet stor. Flag. Kan du mærke det? Ud af huset, man er et svin. Du skal bare dø. Kan du fatte det? Smatskrev. Ja, så græskatolsk i røv, så du aldrig har set noget med til. Der sidder en helt flaske buso deroppe. Kan du mærke den? Nå, du ved, men nøj, hvor du ved. Du må ikke grine, så Stine, så mister jeg jo min drifter, havde jeg sagt. To på en gang! Gangbang, mand! Nej, det er godt, det her også. Tak, Barbie. Dingelingelingelingeling! Du skal bare dø, lille møgpil-spillersvin. Ja, for satan! Kan du mærke den? Det tror jeg ikke. Spil mig ass, du har fået chili i nummergøjen, dit svin. Mor, nu kommer de Det store. kan jeg garantere dig for, at de gør. Jeg er klar. R2 er også klar. Du kan kraftedeme tro, at R2 er helt klar. Jeg har aldrig været mere klar i hele sit liv. Bummelummelummelum, hvor er du dum. De mister ikke engang særlig meget. Nej, de mistede noget. Det ved jeg ingenting. Nu får de nemlig til for resten af pengepunkten. Det kan jeg garantere dig alt om. Det er svin, mand. Dø! Møjso. Ja, du er en lille missekat, ikke også? Med hår med koteletten og det hele. Så skal du selv tage ned og pinses dit svin. Tag ham! Smødt på ham for helvede! Så han kan mærke det! Må jeg svine? Jeg er så kraftig og bare golds i røven fra morgen til aften, mand. Så hop dog for helvede, din lederetarderede drag! Du beder selv om det nu, hvis du gør det kraftigt med den her 2 kopper ølbrød. Det er helt vanvittigt. Ja, hop så! Knub, mand. Det var små dyr. Det var da helt galt. Du må ikke sidde og græde. Du kan godt holde op. Mor er lige på en dødsmission. Ja. Dø! Lige ved at vinde. Du er lige ved at vinde. Kraftedeme må tro, jeg er lige ved at vinde. Nu skal det satan vide, hvor jeg slutter det her lille klub. Du er færdig med dig. Kan du fatte det? Hvor er det godt. Ja, for satan, hop på karamellen, Betty. Er der flere, der vil noget, så er det nu. Ej, puha.